Ja. Er det okay sådan her? For nu vinker han til dig. Okay, let go. Hej. Yes. Nu skal han i Then bad give him igen. the sponge. Nu skal han lige have i svampen. Så han kan gøre sig selv ren. Hvor er der deroppe? Det er stadig det er nogle bare nogle klistermærker, jeg har. Det er ikke med på skærmen. I bought it in a Ja, supermarket. det er selv. It was pretty far. Man kan ikke bare gå ud i et rumskib, Ja. hvis man er våd. Okay, If you- you're gonna cook it tonight? Chef, ja i. Eddie, Steve, Bernie, Så blev han ren. Skal det ud i rumskibet? Det skal han nemlig. Det skal Ja, han. i. Okay, one. Måske kommer han af, måske. Miss Lawrence. Det er svært. Er det svært at styre et rumskib? Ja, Ja. And now I guess there needs to be Det er turbulence. derfor, det går galt. Tror du det? ja, måske. Ja, det Could kan you godt være. throw something on it? Yeah. Nej. Yeah. Okay. Det var ærgerligt. Do it. Se, det var sjovt. Det er mælk, det der. Kan du se det? Det er ikke lidt fjollet. Så kommer ned til den fremmede planet igen. Hvad ville du have gjort, når Shit. hvis du så dem her på en fremmed planet? Hvad ville du så gøre? Vil du også spise dem som ham? Oh, no. Det vil du ikke, vel? Nej. Det er ikke så venligt Do gjort I af ham, at like han spiser kill dem. him? No Or idea. Det kan han ikke rigtig være bekendt. Hvad ville du have gjort? Ville du have blevet venner med dem måske? Ville du have prøvet at snakke med dem lidt mere? Jeg kan ikke Evil lobster, sige man. noget. Jeg kan ikke sige noget. Nej, de kan ikke sige så meget. Men det kunne du måske heller ikke. Nom, nom, Roman nom, kan heller nom, ikke sige nom, noget. nom, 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 nom. Au. So dramatic. Så fik han en flaske ud, fordi han ikke opførte sig så godt. Det han. Så godt. Bump.